det der C220 eller 200, der er kommet over her, ind op mod alle målgrænene, og det er godt 20. Og så sagde den bare 200, minus 210, minus 220, minus 230. Bum! Det var fedt. Vi skal videre. Haha, vi skal videre. Ja. Den er gifter, når jeg starter med, at vi skal videre. Og vi skal videre til noget. Nå. Ja, lad os gøre noget. Når du ikke siger det, så er det sikkert ikke foran.